Velkommen her til den halve time, den sidste i serien af Knust Festival i Odense. Det er som sagt den sidste, og det gør vi på den måde, at vi ser lige en lille intro fra da vi var over i Odense, og så har jeg også nogle gæster. Dem vender vi tilbage til. Men her kommer introen. Hej og velkommen til endnu en gang festival her i Odense. Knust Festivalen har endnu en gang i år fået lidt plads under Filmfestivalen Odense i Odense, og vi er lidt i god tid. Om ganske få minutter kommer der masser af mennesker her på den røde løber. De skal ind og se nogle film på Knust Festivalen, og jeg har tænkt mig at gå ind og være lidt på forkanten, for jeg skrider lige nu. Hej! Take a walk and maybe through the storm and the sea. Yes, I can relax and chill out just hanging around. But little did I know what soon was to come. Og nu vil jeg vise min dejlige film. Og god fornøjelse. Ja, som sagt er der gæster i studiet endnu en gang, og alle tre har haft, mener jeg, en film med over på fra festivalen. Ja, mig og Frederik. Ja. Frederik og dig havde yes. I hvert fald. Og du fik et diplom. Et lille fint diplom, ja. Som minder om dagen. Ja. Og minder om arbejdet med at lave en film, som tager ganske få minutter. Ja, men det er meget arbejde i det. Ja, som i de andre programmer har jeg også gæster i studie, og denne gang er det Afra Animation, der hvor de sidder og laver tegnefilm, og de kan fortælle meget mere om det lige om lidt. Men jeg vil byde Frederik velkommen, og hvad hedder du mere end Frederik? Jeg hedder Frederik Tegn. Jeg hedder Frederik Tegn. Ja. Yeah. Okay. Og så er det Joachim. Jonas, tak. Nej, ja, Jonas. Selv tak. Jonas Koldet Andersen, eller bare Jonas Andersen. Jonas Andersen. Og så er det selveste Christian. Og hvad hedder du mere end? Jamen, så hedder jeg Poulsen. Gør du det? Ja. Nå. Det gør jeg da. Det kan du ikke. Det kan jeg ikke løbe fra. Nej. Og to af jer var med over på festivalen. Og I så jo også et hav af filmen. Det gjorde vi da. Ja. Den film, vi skal snakke om, det er først dig. Om din film. Det handler om, hvad var det, emnet var? Jamen, det var med kærlighed ja. Og forhold. Ja. Med de gode ting i forholdet, og så knaset, og hvordan man kan komme over det igen og blive gode kærester igen. Altså komme videre. Ja. Ja. Ja, lad os se din film. Jo, lad os det. Ja. Hej så, er den sammen? Jeg hedder Christian Sarp Poulsen, jeg er 28 år, kommer fra TV Glad Københavns animationsafdeling. Jeg er i gang med at lave den her serie om forhold og om kærlighed, som handler lidt om de gode ting og knaset og hvordan man kan komme videre igen. Man følger tre par, som alle sammen er bedste venner, som utroligt nok arbejder på den samme arbejdsplads. Ja, her i første afsnit, der er valgt at starte med knaset. Simpelthen ikke en af de mere alvorlige, men stadigvæk en af de lidt vigtige ting, forstyrrelse på arbejdet. Serien den har jeg lavet sammen med mange af mine venner, som har kommet ind og lagt replikker til figurerne og kæreste.
Ja, men i hvert fald rigtig god fornøjelse. Undskyld mig, Jason. Hvordan synes du selv, det gik med din kæreste der? Det gik sgu ikke helt, som jeg havde håbet, det sagde. Jeg føler sgu med dig, Emily. Tak, Patricia. Giv mig en råd for det senere. Det gør jeg. Hey, skat. Undskyld for det med at forskrække dig tidligere på arbejdet. Det er okay, skat. Hvis du bare kigger dig for næste gang, se om jeg står med noget, ikke? Ja, selvfølgelig. Jeg elsker dig, skat og pige. Jeg elsker også dig, skatmus. Ja. Ja, det var din film. Det var det sgu. Og det, jeg lagde mærke til også, da vi var over i Odense, det var, at tempoet var jo ret hardcore. Lidt af den der musik, som du også lytter til? Nå ja, musikken, ja. Ja. Ja, der prøver jeg at finde sådan noget med godt gang i den her, ja. Fordi det kan jeg også godt lide selv. Ja. Jeg prøver også at finde lidt heavy metal, men ja. Det lykkedes mig desværre ikke rigtigt. Men... Hvordan var det at skulle op på scenen og skulle præsentere sit eget værk? Ja, det var sgu ikke helt godt. Så, ja, jeg blev også ved med at skrive en lille tale til, ja, lige indtil jeg var på vej derover i bilen. Sammen med min familie, hvor at, jeg alligevel så glemte næsten halvdelen af til. Ja, sådan er det jo ofte. Så jeg tror, jeg var lidt en smule nervøs og generet. Ja. Ja. Og, du vidste vel ikke noget om, at da du tog afsted, at du ville få noget med hjem? Nej, nej. Det vidste jeg ikke, så det var en glædelig overraskelse. Det var det jo. Ja. Frederik, så er det dig. Den film, du havde med, den skal vi selvfølgelig også lige se lidt af. Og så kan vi snakke om den bagefter. Jeg kan ikke nå den. Her, værsgo. Tak. Hey! Stop! Jeg skal med. Fyr. Velkommen til. Tak. Tak fordi du ventede. Ingen årsag. We're gonna make you happy. We're gonna make you smile. Frederik. Så er det dig. Det, der foregår i filmen, er det noget, du har oplevet, at vente til, at der kommer en forbi? Ja, det var en musikvideo, som jeg så var en anden video, som jeg fandt, og så fik jeg så den idé. Med venlighed, med at gå i ring, når man hjælper en, og så en anden, der hjælper den person, som der har hjulpet den person.
særlig godt. Ja, det var sådan en video, jeg så om det, og så fik jeg så den i det, og ja, så lavede jeg så den her. Ja. Ja, det var derfor, jeg fandt på den. Ja, og så også med venlige ting. Der ligger jo meget arbejde i det. Ja, det gør jeg. Det gør der. Rigtig mange timer. Mere end man egentlig tror. Hvordan laver man en animationsfilm? Jamen, min, den er lavet med, at jeg tegner animationerne i hånden. Ja. Der laver jeg for eksempel en tegn, hvor figuren står på en måde, og så på den næste tegn, der har hun lavet sådan en bevægelse. Ja, for eksempel en af mine figurer står med og skal til at have en kaffekop hen til kaffemaskinen. Ja. Så der tager jeg to tegninger, en hvor hun ikke har bevæget sig, en hvor hun har bevæget sig, så tegner jeg sådan imellem, for at ligesom lidt mere glidende død bevægelser. Hvor jeg så bagefter får scannet dem ind på computeren, og så får jeg rentegnet dem på ny digitalt. Okay. Og til sidst farvelagt den. Ja. Og så har jeg siddet og lavet baggrunden, og så med det samme med at tegne dem på ny og farvelægge, og så smidt det sammen. Jonas, hvad med dig og animationen? Jeg gør lidt det samme også, som Christian siger, med at tegne det meste af det i hånden også. For det meste så finder jeg forskellige referencebilleder også angående, hvor nogen har lavet visse ting, hvis der er noget, jeg ikke lige kunne forstå sådan set rigtigt selv. Men de fleste gange så kan jeg klare de fleste ting selv. Og jeg laver mange af dem også på computeren efter det, med at rentegne dem. Og laver det meste på flash-programmet. Jamen, jeg tænkte på, hvordan får I det til at bevæge sig? Der laver vi nok mere, vi laver flere billeder, flere tegninger af den samme, men hvor vi ændrer bare en lille smule af det. Sådan, for eksempel, hvis vi siger bare en hånd her, for eksempel, men vi bruger bare den her ene finger, så ændrer vi bare en lille smule, til den lige pludselig lukker sig. No. Og så lægger vi tegningerne sådan, så at de kører, computeren den kører gennem tegningerne. Ja. Så ja. Nu skal vi se en film, som vi også så over på festivalen i Odense, der hedder Hvem ringer til julemanden? Og det får vi forhåbentlig svar på nu, for filmen kommer her. Ja, den næste film, vi skal se nu, det er fra Medieværkstedet. Og vi har lavet en lille film, der handler om en julemand, som er på arbejde. Og så bliver han ringet op af nissemor, som har nogle ting, som han skal gøre for ham. Og det har han jo ikke tid til, fordi at han har jo mange andre ting, han skulle med julegaver. Så jeg vil sige, god fornøjelse med den. Her inden jeg skal ind og se, om der er nogen, der skal have nogle julegaver. Ja. Hvad? Hvad ser man da? Hvem i himlen ringer til mig nu? Ej, altså, jeg skal lige ind og aflevere nogle gaver. Ej. Hvem er det der? Så hvem er det, der ringer til mig nu? Ja, det er julemanden. Hvad så, julemor? Nå, jeg skal lige ind med nogle gaver. Ja, jeg skal nok tage noget grøn med. Ja. Ja. Ja, jeg skal nok nå det. Ja, jeg skal lige med nogle gaver. Altså, kan det ikke vente? Så meget haster det heller ikke. Nej. Nej, det er fint, julemor. Godt, vi ses.
Ja, ja, bare, ja, ja, jeg skal nok tage noget mere grød med hjem. Godt, godt. Ja, godt. Hej, hej. Hej, altså. Nå, nu tror jeg, jeg hørte om at komme videre. Jeg har flere gaver, jeg skal ud med. Ho, ho, glædelig jul. Ho, ho, ho. Kom så, lille vogn. Ho, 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 ho. René, du var med til at lave den der film om den der julemand. Ja. Jeg sad og undrede mig lidt over, at det der sne, der var, ja. Det var vel ikke ægte sne? Det var det, ja. Nå, det var det. Det var lavet der sne. Okay. René, hvad var din opgave i filmen? Det var jo at spille julemand, jo. Ja, det var dig, der spillede julemand? Ja, det var mig, der spillede det hele. Og hvem var det så, der ringede? Det var en nissemor, jo. Nissemor, der lige skulle minde dig om, at du lige skulle have noget mere grød med hjem. Ja, jamen historien er meget længere end det. Fordi man, senere, efter det her klip her, så kommer det, hvor han kommer op til huset, hvor han skal lægge gaverne. Ja. Og der ringer nissemor igen og begynder med at snakke om alt muligt. Alt muligt? Ja. Og så sidst blev han mere irriteret på det her, så sidst vil han jo hellere have... at han ønsker sig en telefon i julegave i stedet for den her gamle telefon. Fordi så er det nemmere at snakke med hende, jo. Det er klart. Ja, så han ønsker sig en mobil af nissemor i julegave. Ja. Ja, i stedet for. Fordi den telefon, du brugte i filmen, ja. Var jo en, man brugte i fortiden. Nemlig. Ja. Så han ønsker sig en ny mobil i stedet for den gamle telefon. Det er klart. Ja. Det med at være skuespiller, er det noget, du har haft lyst til længe? Ja, jeg har lavet film i mange år, så det... Du har lavet film i mange år? Jeg laver film hele tiden. Du laver film hele tiden? Jeg producerer konstant. Så det er bare ud med det næste. Der er måske noget nyt undervejs? Ja, det er der. Det er der, ja. Nu, ja, jamen, der er to, jeg er ved at lave en decemberfilm, 24 afsnit, som jeg er i gang med at lave nu her. Og pludselig er jeg ved at lave en anden film, en superheltfilm, så det er fuld i gang. Er det så en julekalenderfilm? Ja. Ja. Hvor de var 3-4 minutter hver. Så ja. Det er lige, ja. Hvor kan man se dine film henne? Det kan ses inde på min hjemmeside, og nogle gange kommer de ud på Facebook. Okay. Og det gør den her også? Ja, ja. Det bliver lagt derude. Ja. Når du siger, at du har lavet film, ja. Er det dig, der kommer med et oplæg til en film? Ja, den her, som er med nu, den har jeg selv klippet og... Ideen lige kommer sådan ned sådan løbende, og så begynder jeg med at skumme på papir, og så laver jeg dem så derefter. Og får historien til at indpasse. Skriver du i så først et manuskript? Ja, det gør jeg. Ja. Og hvor meget er du så med ind over? Det er mest af det. Det er mest af det? Ja, den her er jeg mest med i. Humor? Ja. Er jo en dejlig ting, ja. Og også sort humor. Men ligger du meget vægt på, når du laver din film, at der også er humor i? Ja, det gør jeg. Så kan det være, mens jeg er i gang med at lave den her optagelse, at ja. Så kommer lige lidt, nu skal jeg lige spille ham person eller den person. Jamen så kommer humoren med ind, og så bliver den sjov på den måde. Jeg havde for eksempel den nye haller, der spiller jeg julekalender, der spiller jeg to personer. Så jeg både den sådan en med en nar, og så havde jeg spillet næsen for eksempel. Og de står over for hinanden og snakker. Hvor den ene er sjov, og den anden den er lidt mere alvorlig. Er det noget ligesom gør og gokker? Ja, det kan man godt sige. Ja. Ja. Eller hvis vi skal lidt i nutiden snakke om den kloge og den dumme. Ja. Er det så lidt af Frank og Kasper? Det kan man godt sige, ja. Det kræver, hvordan min karakter den skal være, hvordan jeg lige skal spille ham på. Ja, okay. Jamen, det lyder interessant med din film, og vi glæder os til at måske at se lidt af din næste. Det er som sagt en kalenderfilm. Ja. Ja. Og så regner med, at vi får en... Håber, vi får en film med her næste år også igen til kortfilm. Har I fået noget støtte? Nej, det har vi ikke. Nej, det har I ikke. Vi lærer det frivilligt.
Det har I lavet frivilligt. Ja. Ja, det var ordene herfra. Ja. Nu tale ham der verden, snarere om humor. Er det noget, I kender noget til og lægger I meget vægt på, når I laver film, at der også skal være humor i? Frederik, og hvis vi starter med dig, Frederik. Jo, jeg putter humor i det, men det var sådan på, hvilken sanger jeg skal lave, men hvis det kan komme, så jeg kunne putte humor i det også lidt. Ja. Ja, og så afhængig af hvilken sanger det er, men det for det meste vil jeg også putte humor i det lidt. Ja, ja, det gør jeg. Ja, okay. Og hvem er jer? Humor? Ja. Det er selvfølgelig, som Frederik også sagde, med hvorfor er det en genre, det er selvfølgelig. Ja. For jeg synes i hvert fald, at humoren og genren skal i hvert fald passe rigtig dejligt sammen. Altså, tror jeg måske ikke, det giver særlig meget mening igen, vil jeg nok sige. Ja, det kan måske godt, men det måske vil være lidt svært at forstå måske joken. Lidt sværere måske, tror jeg. Eller noget af den stil. Ja, fordi man oplever ting og opfatter ting forskelligt. Ja, og hvis man for eksempel opfatter den forkert, jo, så kan det jo gå rigtig, rigtig skidt. Okay, det rigtig. Men hvad hedder det? Humoren i sig selv? Jeg tænker altså sådan, at jeg håber, at dem, der ser den, hvis når jeg laver noget humor, at de vil kunne lide den. Og se, hvad der sker for eksempel. Fordi hvis de ikke kan lide den, så ved jeg jo bare, at det måske ikke lige var den del, der skulle være til. Men I må opleve tit, når I sidder og laver noget, at I nogle gange siger, ej, det her kunne jeg have gjort bedre. Nu laver vi sgu en ny omgang. Den tror jeg, hvis vi siger til Christian her. Nå, så går vi over til dig. Der var også i den her film, vi lige har set fra mig med forhold, der var der også med, det er lidt svært ved at få dog, sådan de figurernes reaktioner helt rigtigt. Sådan, for eksempel ham, den mandlige figur, der giver sin kæreste et godt klap i møsen. Ja. Han kunne måske godt have haft en reaktion lige efter, at der gik totalt kung fu mester i hans kæreste med det der høje karate spark der. Så ja, så der er altid plads til rette sig og sådan noget, jo. Og så stemmerne i din film var jo vel også meget planlagt. Jo. Ja. Jeg skriver sådan manuskript, starter med manuskript, og så skriver replikker. Har jeg nogen, printer jeg nogle sider kun til replikker. Altså nogle gange, så, når jeg hiver folk med ind, så drød siger de den replik, jeg har skrevet, man bare bruger en gang imellem andre ord, som de er mere vant til at bruge, så der tager jo bare det, fordi så kommer det mere naturligt. Ja. Som den sidste film, vi skal se i dag, så skal vi se en film, som er lavet af fire fra Mediehuset i Odense. Og det er simpelthen prikken over i'et i det her program. Og vi skal, synes bare, at vi skal forestille os, at vi er i til Odense Festival. Og det gør vi her på lageret. Det er dejligt, når man kan hjælpe hinanden. Det handler om kollegaer. Og det er dejligt med mange på kunstholdet. Man kan se på hinandens kunst, men det er vigtigt, at der er plads til alle ved bordene. Hvis der ikke er plads, ved man ikke, hvad man skal lave. Nå, Elisabeth, det handler om, hvornår du gerne vil gå på arbejde. Du vil rigtig gerne
arbejder om den her periode. Fordi det er faktisk her, du har mest energi. Ja, ja, ja. Og det er fra altså, nogenlunde morgenstunden fra klokken 9 til klokken 2, der har du mest energi, og den vil du gerne bruge, når du bare arbejder. Hvad tænker du om at skulle arbejde herinde på rytterkasernen? Det er jo lidt af en forandring. Nu har jeg jo været på Skovgården i snart 35 år, så det er jo lidt af en forandring at skinne det nye hen til. Til næste år. Jeg er vant til at være på Skovgården, nu har jeg været der 35 år, så det bliver jo lidt anderledes at skal herind. Det må man jo tage med. Sådan er det jo. Hvad tror du, I skal snakke om inde til interview? Det er noget med, at vi skal flytte til kulturhuset den næste år i december. Synes du, du blev hørt? Ja, det synes jeg. Der blev lyttet på mig, og jeg fik hørt, og det synes jeg var dejligt. Så det måske kunne være et eller andet sådan tv-hjørne eller sådan noget. Ja. Kunne det være hyggeligt? Ja. Du vil gerne arbejde 4 dage om ugen. Fra cirka 9:30 til 1. Der er mange af jer, som gerne vil arbejde om dagen. Ja. Ja, det var der også mange, der sagde i går. Ja. Fordi det er rart at komme hjem og have lidt tid derhjemme også. Det er også det, at man er mest frisk. Ja. Det kan jeg godt forstå. Det er også nogle rigtig hyggelige ting. Ved du hvad, Henriette? Så hænger vi dem herover. Det er fordi, at jeg spiller musik inde i Vali-projektet. Ja. Og vi vil gerne optræde i, have mulighed for at optræde både i byen og her på Kulturhuset. Ja, det kan jeg forstå. Så folk kan komme og høre. Ja. Kan komme og høre, skal man sige. Ja. Hvad tænker du om, at du får nogle nye kollegaer snart? Det bliver fra de andre værksteder? Ja. Det glæder mig til. Så det tænker du også kommer til at gå, når du lige har ventet dig til det? Ja, det gør det. Så kan jeg få flere venner. Du har fået? Ja, det synes jeg. Det er en svær opgave, men det er en spændende opgave. Har du prøvet et lignende projekt før? Jeg har prøvet mange projekter før, men jeg har ikke prøvet noget, der var lige så svært som det her. Det bliver en krævende opgave og en spændende opgave, og det glæder vi os rigtig meget til. Hvornår begynder byggeriet? Selve byggeriet, der hvor man laver om, og man begynder at vælge væg og lave nye ting, det starter nok omkring marts, starten af marts, måske april. Hvornår får medarbejderne besked på, hvad der skal ske? I får nok allerede lidt besked lige om lidt her i november måned, så begynder vi at fortælle lidt om, hvad de første tegninger viser og siger. Og så kommer det løbende derhen, og lige så snart vi ved noget, lige snart vi har besluttet et eller andet, så får I besked. Hvornår flytter vi ind i det nye Odense værksted? Det gør vi omkring 1. december 2018. Så når vi desværre ikke mere i dag. Håber, I har kunne lide de her programmer her. De bliver vældig ikke lavet om. Men som I ved, så kan I altid gå ind og se det her program og de andre programmer på vores hjemmeside tvglade.dk. Og så vil jeg også runde af og sige tak til vores gæster, Frederik, Jonas og Christian. Ja.